I dag, der skal vi hen og se, om vi kan redde Lisa fra nogle af de der rippers. Og jeg advarer lige om, at hvis det larmer ret meget, så har min kat altså fået et flip lige i øjeblikket. Så hvis det larmer, så er det bare den, der roder lidt rundt. Nå. Lad os se, hvad der kommer til at ske her. Det glitcher ret meget deroppe, de der monster der. Shit, der er mange egentlig. Der plejer sgu da ikke at være så mange på det tidspunkt her i døgnet. Nå. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Nu skal døgnet i hvert fald lige skifte. Selvfølgelig skal jeg gøre det her om natten. Hvorfor gør det om dagen, når der er helt stille og roligt? Og der er ingen monstre. Lad os gøre det om natten. Men jeg forstår ikke, hvorfor de er så interesseret i hende pigen der. Men med stor sandsynlighed, så får jeg da lov til at prøve mit nye våben. Sure as hell don't belong to a goddamn ripper. Small footprints, girl's size. It's gotta be Lisa. She was dragged through here. If you've hurt her, you sons of bitches, I'm gonna kill every last one of you. Yeah. Join us, or we will see. Yeah. Why don't you find the path? De er virkelig syge i hovedet, de der. That asshole. They won't be joining your goddamn cult. Altså, de er virkelig vanvittige sindssyge i hovedet, de der. Der er en eller anden i nærheden her. Så er der en der også. Det opdagede han ikke. Godt. Der troede jeg lige, den ville glitch for mig der. En lille pickaxe. Sådan en har jeg ikke prøvet før. Nå, så kan jeg nok komme her stille og roligt. Og stealth fungerer faktisk ret godt i det her. Nå, men jeg har jo faktisk været her før. Jeg ved ikke, om jeg har vist det i en video faktisk, men jeg har kørt rundt og samlet nogle forskellige collectibles undervejs. Så jeg har været hernede. Og tænkte nok, at der kom til at ske ting, men jeg tror bare... Jeg skal simpelthen ikke udforske ting længere. Og nu fandt jeg lige en ret stor fejl i det spil her, fordi jeg troede faktisk, at jeg var crouched, mens jeg kiggede i min kikkert. Men det er jeg altså ikke. Han rejser sig simpelthen op for at kigge... Hvor han folk er. Hold kæft, det er idiotisk. Jesus, what the hell is wrong with you freaks? Something's out here. Do you feel it? Do you feel this? Weird son of a bitch.
Lever ham der, eller hvad fanden sker der? Hvor kæft, hans pæfære syn er skidt, mand. Han ikke så mig der, det er jo vanvittigt. She's not in here. Where are you, Lisa? She's gotta be out here somewhere. All of my family and friends were freed. But I sin in remembering them. All of my friends and families were... Oi. I must rest in peace. I must see with their eyes. I cannot be free unless I have seen. I heard the Founder speak. Carlos, the first of us, and the last. I trembled at his voice, and... No one is joining you! Hvorfor råber han så højt? Look, now you're found, yeah? Kan simpelthen ikke forstå, hvorfor han skal råbe så højt. No matter what they do to you, just... Er det dumt det her? Nej, okay. Det var mit gamle våben. Fuck. Jeg havde ikke lige set ham der. Ej, hvor det fristende at nakke ham. Prøver jeg. Håber ikke at blive opdaget. Jeg kan ikke se mig herved. Jeg tror ikke, han kan se mig. Sådan, ja. Jeg var lidt i tvivl om, jeg sådan kunne snige mig ind forfra på ham. Men det fik jeg gjort. Så er der en et eller andet sted her i nærheden. Der. Det ligner faktisk... det ligner faktisk, jeg bare kan snige mig op på ham. Han har et haglgevær. Der er virkelig mulighed for nye våben, hvis jeg skulle have lyst til det. Lige nu. Lawnmower machete. Hold kæft, nogle vanvittige våben, de har lavet. Øj. Er der nogen her, jeg skal nok først, eller hvad? Igen, deres perifære syn er virkelig dårligt. Hey, trophy, ghost of farewell. Så tror jeg lige, at jeg har stealth killed 100 mennesker. Sådan. Up here. They dragged her up here. Lisa's gotta be up there. Fik han lige øje på mig der?
Jeg har ikke været her før. Da jeg var her sidst og besøg. Det var ikke meningen, jeg skulle have set ham der før, tror jeg. Eller hvad? Lukker de mig i en fælde endnu? Okay. Så tror jeg, hvis lige de fik vågnet op der. Hvordan fanden hun opdagede mig, det ved jeg ikke. Jeg blev ved med at bruge mine medkits. Det her hjul her, det blev ved med at fuck mig op. Kom her, mester. Ja, jeg kan i hvert fald godt glemme alt om at være stealthy lige i øjeblikket. Åh! Hvor fanden kom han fra? Fordi nu havde han jo lige bandet det samme der, kunne jeg se. Kan jeg vide, om jeg er tilbage, de ikke kan se mig. Det var det. Så spørgsmålet er, om jeg ikke lige skal repair den her, bare lige for en sikkerheds. Det kunne være, der lå lidt scrap rundt omkring, som jeg kunne nok. Ah, det var ikke meningen, jeg ville have triggeret en cutscene der. Hold kæft, hun er blevet snittet i med. Lisa? Hey, sweetheart. Shut up! It's me. It's Deacon. Remember? Deacon? Okay. All right. That's all right. It's all right. Come on. You okay? Damn it. Can you run? Do you know where the visitor center is? Der kommer i hvert fald nogen, jeg skal til at nakke lige nu. I need you to run there as fast as you can. Don't stop. Don't stop. All right, don't stop. No matter what. You ready? Huh? Go.
Der er virkelig mange, der skriger lige nu. Det var ikke meningen, måske. Eller var det endnu en glitch i spillet? Har jeg alt, jeg har? En bolt. Tak for det. Men ikke, at jeg ryger et bagholdsangreb. Det tænker jeg. Nu er det selvfølgelig ikke Anthem, at jeg spiller. Lige nu som. Jeg synes, I skal gå ind og se nogle videoer med, ikke? Fordi jeg har gennemført det. Spillet i de der videoer der, men ja, der kommer til at blive angrebet. Men jeg synes, det var et udmærket spil. Så det blev faktisk lidt ligesom Anthem. Alligevel. Men det er et godt våben, det her. Det er et noget bedre våben, faktisk. Følger hun bare med mig, eller hvad? Going too far from Lisa. Okay, det gjorde hun så ikke. Hun går den rigtige vej. Haha, smart. Hopper du bare først. Der kan ikke ske dig noget, nemlig. Kommer nogen derop. Shit, man. Hvad fanden var det for en våben, han havde ham der? Spørg, den lød til at være noget bedre end den, jeg havde her. Han fik da skadet mig en del i hvert fald. Lige går jeg ind og samle. Hvis der nu skulle ligge et eller andet, vi kunne bruge. Øj! Næh! Tak for det. Spørgsmålet er, kan jeg få lov, hvor langt kan jeg få lov til at komme fra hende lige nu? Og fordi jeg kunne godt tænke mig, nu jeg lige var her, og komme hen og se, om der er et eller andet ved den lastbil, det er han. Nej, det kan jeg jo nok ikke. Prøv lige at se. Dammit. Øv!
Benzin. Så ved jeg da det, at der også er benzin hernede simpelthen. Som jeg så ikke kan få lov til at fylde på. Fantastisk. Hvorfor kan jeg ikke det? Lad mig nu fylde på. Ej, nå okay, der er en cutscene. Are you okay? No. Listen to me. To the south of here, there's a camp at Lost Lake. It's nothing like the hot springs. Iron Mike, he's not like Mrs. Tucker. I hated Mrs. Tucker. Well, you wouldn't be alone there. This is a nice camp, and it's a safe place. Okay. Hold on. Så det bare... Jeg skal ikke gøre noget. Right, Ridley-Lisa. Ricky, come back. Ricky, are you still on this channel? Lost Lake Camp, come in. Deacon? Ugh, long time no here. What do you want? Just... Oh, damn it. Meet me, okay? On the Cascade Highway where it intersects with the old Belknap Road. I'm heading there now. You know what Iron Mike said? The night you and Boozer rode out of here? Oh yeah. That. Listen! That's why I radioed you and not Schizo. Iron Mike doesn't even have to know about this. I got a kid here. What? Well, I mean, not a kid. A survivor. She's been out here a long time. You've got a survivor, and you're bringing her to Lost Lake. No, you're bringing her to Lost Lake. I'm bringing her to you. Ricky, you there? Yeah, okay. I'm on my way. Lost Lake out. Ricky? Yeah, okay, you're welcome. You're gonna like it there, kid. Like I said, Iron Mike, he's, Så jeg synes jo, der er langt, når jeg kan få lov til at tanke. Look, don't let him bother you. You got that? Hvorfor råber han så meget hele tiden? Anyway, there's this guy named Schizo. He bothers you at all. Well, just tell Ricky. Or, tell Addie. She's the camp's doctor. You tell her. And Addie's... she's good. She's got medicine, you know, to clean up those, to clean up those cuts. I mean, you don't want to get infected. They're gonna help you out, kid. You can count on them. Even if you, you know... Jeg håber ikke, der er nogen herinde igen. Altså, det ville være så mærkeligt. All right. Jeg kan ikke få lov til at slukke lyset lige nu. Åh, det kunne jeg så. Det var den forkerte knap, jeg trykkede på. Okay. Jeg var lige bange for, at det kørte igen et lille loop med, at jeg så ville blive røget ind i et bagholdsangreb herinde, som jeg gjorde i en af de tidligere videoer. Det virker ikke som om, jeg bruger benzin lige nu. Til gengæld, og det frygtede jeg jo lidt, at jeg gjorde. Igen er altså en utrolig flot verden, det er det altså. Men lige nu er det ikke sådan super nuancerede missioner, der har været. Altså, det er rigtig meget med, at jeg skal snige mig rundt og sådan nogle ting. Nå, lad os se. Hvad vi siger her. Hey, Ricky. Hey, Deke. I'm surprised. What, did Tucker give up the slave trade? Lisa, this is, Ricky. She's gonna, take you to a safe place. Nothing has changed, Deke. Iron Mike is not gonna pay you for this. Pay me for... Oh, come on. That's not... Excuse me. That's not what this is about. It's not about collecting a bounty or anything. You just take her. Huh? What's wrong with her, Deke? What's wrong with her? She was... had a run-in with some rippers. I had to... Oh, my God. Hey, Lisa. Hi. I'm Ricky. Listen, do you like to go fishing?
I love fishing. It's my favorite thing in the whole wide world. Would you want to go fishing with me? Yeah? Come on, I'm going to tell you about Lost Lake. It has the clearest water you have ever seen. And the fish, oh my God. The fish in the morning, they jump this high. I'll show you. When we go, we're going to have such a good time. Make sure you hold on tight, okay? Jeg har aldrig forstået de der motorcykler der med, altså, hvor styretøj det sidder så højt, det må gøre virkelig ondt i skuldrene til sidst. Sådan der. Og med det, så tror jeg, at jeg slutter den her video. I må som altid meget gerne subscribe til min channel, det vil betyde utrolig meget for mig. Og jeg er i combat lige nu, skal vi lige få fjernet mig fra det engang. I må selvfølgelig som altid meget gerne subscribe til min kanal. Ah, jeg er ikke færdig nu. Vi fortsætter videoen lidt nu. So I guess you won't be ambushing anyone else today. Oh, Ulf! Oh, Ulf! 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 Pilgård! Nu slutter jeg videoen. Kan I have det godt alle sammen. Subscribe til min kanal, det betyder utrolig meget for mig.